Så kom vi til enden. Nogle af jer har glædet jer til det. Nogle synes, vi kunne godt lige tage, seks prædikner mere. Vi kom til afslutningen, 6 om 6. Og jeg synes, det har været super sjovt. Jeg synes faktisk, det har været rigtig godt. Og som en hver god pædagog, eller lærer, eller hvad man kan sige, så starter vi faktisk den her prædiken med at stille os et meget simpelt spørgsmål. Det står heroppe. Er der en ting, jeg særligt tager med mig for den her prædiken? Det kunne være, det var en udfordring. Det kunne være, det var en af de andre prædikner, som vi har haft. Er der en særlig ting, som bliver ved med at køre rundt i mit hoved? En ting, som jeg skal tage med? Det kan være, det er en udfordring. Det kan være en opmuntring. Det kan være, det er et nyt selvbillede, som jeg skal tage med ind i den næste tid. Så det bruger vi lige 20 sekunder på nu. Yes, det kan være, der var noget. Det kan være, at det lige kræver lidt længere tid at komme derhen. Og det næste spørgsmål, det er, hvem fortæller jeg det til, som jeg lige kom i tanke om? Hvem er det, jeg egentlig fortæller det til? Sige, hey, det er faktisk det her, jeg tager med. Det er det her spørgsmål, jeg går og tænker på. Det er den her udfordring, jeg oplever, som jeg skal tage hånd om i dag. Så det kan du også lige sidde og tænke på. Hvem er det? Hvad er det, jeg er kommet i kirken med i dag? Er det min mikromarker, en i min cellegruppe, en i min klynge, som jeg tænker, hey, det skal jeg lige dele det her. Det, som jeg tog med for den her prædikenserie. Det var lige lidt for langt. Den skal bare stå der. I løbet af, jeg tror det cirka 14 dage siden, der snakkede jeg med en dejlig fyr, som jeg holder enormt meget af, Pelle, her fra miljøet. Og han sagde til mig, Ruben, det er faktisk lidt træls. Det er lidt træls, fordi der var simpelthen så mange grøfter, som vi kunne falde i. Der var så mange upassende jokes, som der kunne blive sagt. Og han havde sådan siddet og ventet på, at det kom, og han synes ikke rigtigt, det kom. Og jeg vidste ikke lige helt, hvordan jeg skulle tage den, om det var kompliment eller hvad det var, men jeg vælger at se, at det nok egentlig var meget positivt. Mit mål med den her prædikenserie, det har været at prøve at forkynde noget af den frihed, som Gud han giver dig og mig. På en måde, hvor det sætter os fri, og hvor det ikke binder os. Så det ikke er et eller andet stereotyp billede, som jeg kan identificere mig med. Men hvordan får vi forkyndt en frihed? Den frihed, som Gud han giver. Så vi ikke sætter hinanden i bås. Vi er skabt til at ligne ham. Vi er skabt til at ligne Gud. Vi er skabt til at have sunde, dybe relationer med hinanden. Og skabt til fællesskab med ham. Hvordan får vi forkyndt det? Og jeg synes faktisk selv, det har været en åbenbaring for mig. Der er godt nok meget godt. Der er meget godt at hente, når man dykker ned i og taler om, hvordan Gud har skabt os som mand og kvinde. Han har skabt mig til at ligne ham. Han har skabt mig med en gnist, hvor jeg ligner ham. Han har lagt sin kraft ned i mig. Jeg har skabt min seksualitet, og det er noget, jeg skal takke Gud for, og noget, som jeg må lægge frem for ham og lære at vandre med og lære at forvalte. Jeg er faktisk også skabt til ikke at have mig selv i centrum. Jeg er skabt til at have Gud i centrum. Og det, jeg lever sammen med i centrum. Så løfter øjnene væk fra mig selv. Og man kan så med rette spørge, hvordan lever jeg med den her spænding? Hvordan lever jeg? Jeg tror, der er nogen af jer, som har oplevet, at i den her prædikenserie, der bliver meget tydeligt, at jeg er længes efter et eller andet. Det kan være, man længes efter en kæreste. Det kan være, man længes efter nogle sunde relationer. Der er egentlig mange forskellige ting, man kan længes efter. Hvordan lever vi i en spænding? Det er en spænding, vi lever i. Hvordan ser det ud? Nu går det helt galt, det her. Vi skal den her meget. Og vi skal se på nogle nøglevers for, hvordan man lever en spænding efter, med en længsel inde i sig, men også et kald til at være taknemmelig. Og det kan fuldstændig lige meget, om det er noget, som den her prædikenserie, den har i talesat, eller om det er familiebøvl, om det er karriere, om det er økonomi, alle aspekter, hvordan forholder vi os til det, som vi længes efter, når vi står et sted, hvor vi faktisk synes, det er hårdt. Og der giver Paulus en meget, meget simpel, men virkelig, virkelig god vejledning til det.
Og den ser sådan her ud. Han siger sådan her i Filipperbrevet kapitel 4, vers 6. Der siger han, vær ikke bekymret for noget. Men bring i alle forhold jeres ønsker frem for Gud i bøn og påkaldelse med tak. Vi skal bede om det, vi længes efter. Og noget af det, som er det mest fantastiske, det er, at ham vi beder til, det er håbets Gud. Så når du har et liv med Gud, så er der altid håb. Det er simpelthen så afgørende. Det er afgørende, at vi forstår, at vi begynder at leve i det. Du er aldrig uden håb, når du lever sammen med Jesus. Og hvis du kan tage en ting med for den her prædiken, så er det nok den sætning. Aldrig uden håb. Jeg er aldrig uden håb. Uanset om du har mistet håbet for dig selv, du står i en situation, hvor du tænker, jeg kan simpelthen ikke se mig ud af det her. Så har du lov til at bede til Gud, som er håbets Gud. Be om hans kraft, be om hans forvandling, be om hans liv. Og fordi, at Gud han giver alt, han har givet dig alt, der er mig alt. Og fordi han aldrig nogensinde forlader os, så kan vi komme frem med vores længsler, med vores drømme, det som er på vores hjerte, fuldstændig frimodigt og lægge det over til ham. Fuldstændig ligesom et barn, der står op klokken 7 om morgenen og siger til sine forældre, jeg har faktisk lyst til slik. Det er ikke nødvendigvis super smart, men man kommer bare frem med det. Man siger, hey, det er det, jeg længes efter. Så kan man så sige, så kan man så lære sine børn, nej, det måske lige vente til klokken 8 eller sådan noget. Hvis det er weekend. Så kom frem med vores længsler for Gud. Det, som ligger på vores hjerte. Men med den anden del af det her vers. Med en grundtone af taknemmelighed. Kom frem med vores længsler. Med taknemmelighed. Som motoren. I mit liv, der er taknemmelighed noget, der virkelig åbner mine øjne. Det er ikke bare en virkelighedsflugt, hvor jeg så tænker, det her det går nok træls, men så siger jeg bare tak for det, jeg kan komme i kontakt med, og så får jeg det nok lidt bedre hen ad vejen. Men det åbner mine øjne. Også når jeg synes, at de situationer, jeg står i, de er uholdbare, de er hårde, virkelig kræver alt, hvad jeg har. Og når jeg fejler, det er en helbredende måde for mig at sætte mig selv i et andet lys på. Fordi jeg netop inviterer Guds lys, det som han har givet mig. Han har vundet en sejr for mig, som jeg kan leve i. Han har et liv til mig, som jeg kan tage imod. Han har et lys, der vil skinne ind i mit mørke. Det sætter mig selv i et andet lys. Han har vundet en sejr over synden. Over døden. Og dengang jeg sagde ja til at leve liv med Jesus, så fik døden ikke det sidste ord i mit liv. Og jeg har inviteret nogle forskellige til at holde den her prædiken med mig, for jeg synes, det kunne faktisk være godt lige for nogle andre og nogen op og sige noget. Jeg har inviteret Heidi til at komme herop og fortælle lidt om hvordan hun har levet med i den her spænding mellem at længes efter noget, men også leve liv i taknemmelighed. Heidi, værsgo, giv en hånd. Hej Heidi, velkommen til. Tak for det. Vil du fortælle lidt om din historie med den her spænding? Hvordan spænding har set ud i dit liv? Det vil jeg meget gerne. Ja, jeg hedder Heidi. Jeg er 33 år. Og jeg har en kæreste i dag, men jeg har været single i de første knap 33 år af mit liv. Og jeg oplever, at den her længsel efter at få en kæreste, den har fyldt enormt meget for mig i en hel del år. Da jeg var
Hele siden jeg var teenager har jeg forestillet mig, at når jeg var 25 år, så ville jeg i hvert fald være gift og have mindst 2 børn. Og sådan gik det bare ikke. Og med tiden der blev det sværere og sværere for mig faktisk at tro på Guds godhed. Fordi jeg tænkte, hvis Gud han virkelig vil mig det godt, så vil han vel også give mig det, jeg længes efter. Og så vil han vel også, så vil han give mig en kæreste. I årenes løb der har jeg datet en hel del forskellige fyre, og det virkede bare aldrig som det rigtige for mig. Når jeg tænker på det i dag, så er jeg egentlig bare dybest set meget taknemmelig for, at jeg ikke fik en kæreste, før jeg gjorde. Fordi det viste sig, at der var nogle ting, jeg havde brug for at arbejde med, før jeg var klar til at gå ind i et forhold. Jeg har det meste af mit liv haft svært ved at virkelig tro på, at jeg er elsket. Og derfor havde jeg brug for at lære at lade mig elske. Og jeg har brug for at lære at leve i den identitet, Gud har givet mig. Og have min identitet i Gud, og ikke i nogen potentiel kæreste, eller i noget som helst andet. Og det var en lang og smertefuld proces, men Gud han satte nogle gode mennesker omkring mig, til at hjælpe mig og til at elske mig. Sidste sommer så var jeg så nået dertil, at jeg vandrede på Hærvejen, og mens jeg gik den tur, så oplevede jeg, at Gud han stillede mig et spørgsmål. Han spurgte mig, er du villig til at sætte mig over en kæreste? Er jeg vigtigere for dig end en kæreste? Det var smertefuldt, og det var hårdt og alt muligt. Men jeg oplevede også at nå dertil, hvor jeg kunne sige, ja, det er jeg virkelig, Gud. Det vigtigste for mig, det er at lade mig elske dig og elske dig igen. Og det vil jeg gøre, uanset om jeg får en kæreste eller ej. Og et halvt års tid efter oplevede jeg så den glæde, det er at få en kæreste. Og jeg oplevede også sandheden i det, som mange mennesker har fortalt mig, at alting bliver ikke perfekt ved at få en kæreste. Der er rigtig mange glæder forbundet med det, og der er rigtig mange udfordringer forbundet med det at være i et forhold. Men jeg oplever, at jeg er taknemmelig over at have fået lov til at i hvert fald rydde nogle skeletter ud af skabet, en hel del skeletter, før jeg overhovedet gik ind i et forhold. For mange år siden, der drømte jeg om, at jeg til mit bryllup skulle synge en sang for min mand. En sang af Shania Twain, der hedder From This Moment On. En rigtig kærlighedsballade, som også lægger meget op til at være en bryllupssang. Og der er meget godt i den sang, men når jeg tænker på den i dag, så skurrer det lidt i mine ører, den første linje, hun synger. Der synger hun, From this moment life has begun. Jeg tænker, at heldigvis, så er mit liv ikke først begyndt, da jeg fik en kæreste. Det, at jeg var single i længere tid, end jeg lige havde planlagt eller drømt om. Det gjorde, at jeg faktisk har fået lov at opleve nogle ting, som jeg ikke ville have haft lige så nemt ved, hvis jeg var blevet tidligt gift eller tidligt havde fået børn. Og jeg har bare oplevet en taknemmelighed ved alle faser af mit liv. Og mit liv, det er ikke mere eller mindre værd ved at jeg har en kæreste, og jeg er ikke mere eller mindre værd af den grund. Ja, det var lidt af min vandring. Tak, Heidi. Giv lige en kæmpe hånd. Fantastisk. Tak for det, Heidi.
den ene spænding, som jeg oplevede, har oplevet gennem den her prædikenserie, som på en eller anden måde har drevet den. Den her spænding mellem det, jeg længes, men også efter, hvordan er jeg grounded i, siger tak der, hvor jeg er, og lever et liv, hvor jeg inviterer Guds lys ind i de omstændigheder, de faser, jeg er i mit liv. Den anden del, som jeg egentlig godt lige kunne tænke mig at slå en krølle på, den ser sådan her ud, at der er også noget i din og min seksualitet, som er brudt. Det har vi også snakket om. Der er noget, som ikke er 100% ligesom Gud havde tænkt, det skulle være. Og det kan fuldstændig lige meget, hvilken fase vi er i. Så det, at synd, smerte er en del af vores verden, det sætter også sit præg på din og min kønsidentitet, vores selvbillede og vores seksualitet. Og sidste gang, jeg prædikede om, hvordan Gud han har sat den her brand i os. Han siger, det er ligesom om, at jeg har startet en brand i dig, en brand i mig. Og vi kan komme til at bygge, bål i forkerte steder, og det betyder, at vi brænder os. Det kan være, at vi brænder et hus ned, hvis vi bygger det midt på stuegulvet. Det her bål sætter ild til noget. Og så vi får brandmærker i bedste fald, og nogle gange kommer vi også til at brænde hinanden. Og en af grundene til det er, at vores allesammens seksualitet i syndefaldet blev bundet op på vores egoisme. Blev bundet op på vores selvoptagethed. Og det kan se ud på forskellige måder, og vores seksualitet kan på den ene eller den anden måde være blevet dysfunktionel. Det kan være, at du lever et liv, hvor partner, de ryger ind og ud, ind af fordøren, ud af bagdøren, i en lindstrøm. Fordi der er et kig ved det der med, at et menneske begærer dig. Det kan være, at du har kig efter den der følelse, der er det første halvår, det første år, og så bliver det lidt tungt og trist. Så starter vi forfra. Det kan være, at du oplever, at pornografi, det binder dig på den ene eller den anden måde. Driver dig ind i ensomhed. At afhængighed faktisk fylder noget i dit liv. Det kan være, at du har tilknytningsproblemer. Det kan være, at løgnen i dit... At der er en løgn, hver gang du ser dig selv i spejlet, at jeg har ikke været her at elske. Og nogen har også oplevet, at det, at vores seksualitet ikke er 100% ligesom Gud han intenderede det, gør, at nogen af os vil rende rundt med følelser, som er homofil, altså hvor vi har tiltrækning til dig. Så vores personlighed, alle aspekter af os, er på en eller anden måde berørt af syndefaldet. Vores følelser, vores tanker. Og vi kan give hinanden de her brandmærker, hvor tingene kommer til at gøre ondt. Og det kan være, at du i den her prædikenserie er kommet i kontakt med, der er faktisk en, som jeg skal ringe op, eller skrive en besked til, drikke en kop kaffe med og sige undskyld overfor. Det kan være en god ven. Det kan være din ekskæreste. Det kan også være, at du sidder med en eller anden oplevelse af, at jeg har også brug for at søge om, bede Gud om tilgivelse. Jeg joggede i spinaten. Jeg gjorde noget, der var synd. Synd, det som adskiller. Og derfor skal vi nu bruge lidt tid i den her prædiken til at bekende synd. Og det gør vi ved, at jeg lige om lidt, der knæler jeg for en alter. Og så beder jeg en bøn, og du kan bede med i dit du beder bare med ind i dit hoved. Så efter jeg har bedt en bøn, så er der stilhed, så kan du bare sige: Gud, jeg faktisk ikke det her frem for dig. Jeg vil ikke det her frem for dig. Det er der, hvor jeg er. Det er som mit liv, det ser ud. Det er ikke altid perfekt. Langt fra. Jeg har brug for din tilgivelse.
Jeg har brug for din forsoning, og jeg har brug for din forvandlende kraft ind over mit liv. Jeg har brug for at lægge noget ned i dag, som jeg ikke tager op og fordømmer mig selv med. Jeg har brug for at lægge noget ned og modtage din tilgivelse, går herfra som et frit menneske. Så det gør vi nu. Herre, vor Gud, du kender vores hemmelige tanker, og det inderste i vores ord og gerninger er ikke skjult for dig. Vi bekender, at vi er syndige mod dig, og ikke er værd at kaldes dine børn. Men uden dig kan vi ikke leve. Derfor beder vi dig. Kast os ikke bort fra dit ansigt, og tag ikke din hellige ånd fra os. Du, som tager imod syndere, tag imod os. Herre, forbarm dig over os. Tilgiv os. Hør vores bøn om nåde, Herre, tilgiv os. Tilgiv os. Herre, tilgiv os. Hør bøn om nåde, Herre, tilgiv os. Og på Jesu Kristi befaling og på hans lidelses, for hans lidelses og døds skyld, så tilsiger dig alle dine synders nåde i forladelse. I Faderens og Søndens og Helligåndens navn. Amen. Godt. Et helt konkret udtryk for det her med at invitere Gud, hans lys, ind i vores liv. Invitere hans forvandlende kraft ind. Andre mennesker, som kender Gud, vandrer med ham. Det har blandt andet lige været i sidste weekend her, hvor Andreas Bevan, du kan gerne komme her på Andreas, I kan faktisk give ham en hånd. Yes. Andreas, han har været med til at lave noget, som hedder Porn og Pandekær. Yes. Yes. Og hvad oplever du, Andreas, at Gud han gør igennem Porn og Pandekær? Hvad er det? Og... Eller, ja, først, yes. Hvis ikke du ved, hvad Porn og Pandekær er, det lyder måske lidt mærkeligt. Det er en brunch for mænd, hvor vi blandt andet spiser pandekær og spiser pandekær og snakker om porno. Vi ser ikke porno. Det ville være voldsomt upassende her i kirken. Men en dag, hvor man kan få lov til at åbne lidt nogle ting, som er lukket i ens liv. Men der, hvor jeg tror, jeg måske har oplevet Gud mest konkret i forhold til porno og pandekær, det tror jeg var inden, hvor vi følte meget stærkt, at han kaldede os til, at nu skal vi til at snakke om nogle ting her i menigheden. Men nu har vi prøvet at have porno og pandekær to gange, og jeg tror hver gang, så har det været tydeligt for mig, at porno er noget, der påvirker relationer negativt. Enten det er i forhold til hinanden eller i forhold til Gud. Og det er på den måde, at det skaber noget skam, som gør, at man lukker noget ind i sig selv. Man får sådan nogle beskidte hemmeligheder, som gør, at man simpelthen lukker nogle døre til rumme, som ingen andre må være med i. Og jeg tror, at det Gud, han gør igennem porno og pandekær, det er, at han starter en proces, hvor vi kan åbne de her døre igen. Hvor han hjælper folk med at tage imod tilgivelse og så tilgive sig selv. Og det er nøgle, altså det er super, super vigtigt. Og det er jo
det er ikke en dag, hvor vi bare dukker op, og så bum, så er man fri fra porno, eller fri fra skam, men det er en dag, hvor Gud han begynder at vende skammen om til noget andet, noget godt. Ja. Så han sætter simpelthen nogle processer i gang. Mm. Ja. Hvis du skulle nævne en historie, Andreas, som på en særlig måde giver dig håb eller tro, eller gør dig sådan vildt entusiastisk som det her, har du et eller andet? Ja, altså det er jo vildt mange historier omkring porno, fordi der er noget, der berører så mange. Men jeg tror, at de historier, der giver mig mest håb omkring det her med porno, det er dem, der fortæller noget for allerførste gang. Fordi det der med, at når man skammer sig og ikke fortæller til nogen, der kan simpelthen være så tunge byrder at bære. Jeg snakkede med en for ikke så længe siden i forbindelse med Porno Panic her, hvor han, jeg spurgte ind til noget omkring porno, og så fik vi en snak om en meget hård, altså meget tung byrde, han bar på omkring porno. Hvor det her, det var første gang, han fik lov til at fortælle det. Og man kunne næsten bare se, at byrden blev løftet fra hans skulder. Og det er jo sindssygt fedt. Og det fede er så at se processen bagefter. Det er jo det der med at blive fri fra noget, der er vanedannende, det er jo ikke... det er jo en kamp, ligesom alle mulige andre, hvor der er både nederlag og sejre, men det er fantastisk at se de sejre i hans liv, hvor man kan bare mærke, at Gud har plantet noget frihed i ham. Så det er jo fedt. Og hvis ikke Gud havde kaldet os til at lave porno panik, så ved jeg ikke, om det er en proces, der er blevet sat i gang. Så det er en velsignelse. Tak for det, Andreas. Ja. Giv ham lige en stor hånd igen.